sig om sex. Jeg tror kraftigt, at man er undermeldt, hvis man ikke snakker om det. Kan du høre den? Kan du høre psykologerne? Hvordan elsker I derhjemme? Tak, du. Stille og roligt. Under dynen, du. I sengen. Stille og roligt. Men man er jo kraftigt med nærmest undermeldt, hvis man ikke har nogen problemer. Det er satme uhyggeligt, du. Kan du høre den? Min kone kan godt lide at tisse i sengen, og jeg elsker. Hold kæft, mand. Kan du høre svaret? Jamen, det er helt normalt. Deres kone har bare en sjov vane. Hvad fanden er meningen, du? Er du ude på at gøre os til en nation af sengepisser? Det er kraftedeme uhyggeligt, du. Nu mere unormalt. Des bedre. Kan du høre den? Jeg er blevet forelsket i min hamster af venner med. Ja, du er tillykke. Du har bare ikke så mange hændninger som os andre. Hvad fanden er det ude på, du? Vi vil have lyset slukket, du. Så vil vi have dynen op over. Godt op over, du. Så kan de andre kraftedeme rende rundt og pisse på deres hamster, og hvad fanden de gør, du. Ja, du. Vi danskere, vi vil have ordentlig sex, du. God gammeldags dansk sex. Det andet, det gider vi kraftedeme ikke at høre på. Jamen, han er jo bare enormt hæmmet. Han tør ikke at frigøre sine følelser. Nå, du. Nå. Det er fandme hellere det, der går i seng med en skide hamster, du. Det kan jeg også sige dig. Ja, du. Vi vil have sex. I sengen, under dynen, med lyset slukket. Og så skal der være en lørdag, du. Det andet der, det er kraftedeme